sidste par hedder Svalbard og Exactly Where We're Supposed to Be. Svalbard har jeg min gode veninde fra universitetet, Anne-Sophie Rockbøl på, som spiller i sit eget projekt, der hedder EIF, som er sådan noget R&B, elektronisk R&B. Og det nummer har været en stor udfordring både at skrive og spille, eller få Anne-Sophie til at lave vokal på, fordi hun er meget vant til 4/4 og den her sådan pop-agtige form, og måske også at have lidt mere kontrol over formen, eller sådan, hvad hun er vant til, hvor hun ved, hun er sikker. Og det er alt, hvad Svalbard ikke er. På den ene side er det meget sådan lidt en popsang, meget i den bløde ende, med enkelte hårde sådan metalstykker. Men den er rigtig glad for at skifte taktarter hele tiden, og hele tiden bygge nye stykker op, og der er ikke noget, der bliver gentaget på noget tidspunkt, så det er meget sådan en progressiv popform på en eller anden måde. Og jeg tror ikke, der er nogen vokalister i det her projekt, som har blæst mig så meget væk, som Anne-Sophie gjorde, da hun fik lavet det, hun lavede. En ting er, at hendes leadvokal er altså vanvittig, og hun har en sindssyg klang og virkelig vild sans for melodi og sammenhæng. Så da vi begyndte, efter vi havde knaldet lige den igennem, begyndt at lægge harmonier på, så ryster hun bare de vildeste ting ud af ærmet. Altså, og hvis man der ikke er noget, man lige var glad for, så fandt hun bare på den nye på stedet. Og det var rigtig, rigtig vildt. Og det endte bare med, at Svalbard blev sådan en helt anden, et helt andet dyr, end jeg overhovedet kunne have forestillet mig, det ville være. Trods at hun var ude af sit element, så at sige. Jeg er EIF, og når jeg ikke laver progressiv rockmusik, som på Svalbard, så laver jeg sådan urban R&B, elektronisk musik. Svalbard betyder på islandsk kolde kyster, eller kold kyst, så der er faktisk rigtig mange steder i Island, der hedder Svalbard. Der gik en rute fra Svalbard i Norge, fra et sted, der hedder Kings Bay, der ligger i det område, til Alaska. Og hele den her fortælling, eller alt det her søfart og natur og Island, som jeg har et ret tæt forhold til, det skabte bare sådan et tekstunivers, som jeg synes har givet en virkelig fed stemning til nummeret. Den fedeste passage i nummeret er sådan 2/3 inden, hvor der er en basgang, der starter, og så lægger jeg noget fede harmonies på, og det nummer, det ender bare skide godt. Ja, det har selvfølgelig været helt ulideligt at samarbejde med ham, men jeg har bidt det i mig. Og ja, det kan være, vi gør det igen en anden gang. Måske. Exactly Where We're Supposed to Be har på mange måder været et problematisk nummer. Både i sin kompleksitet ved at sådan arrangere den og komponere den, fordi den er sindssygt lang og har mange sådan, den har meget dynamik og kommer igennem mange sådan momenter, som har været svært og ligesom at få ud, som jeg gerne vil have den til at være. Og den har været igennem sindssygt mange konstellationer, altså med andre forskellige projekter, og har haft mange former, og jeg har skrevet den op altså næsten 50 gange måske, eller sådan noget. Og nu er den så ind i den her endelige form, som jeg så endte med at blive tilfreds med. Og så blev den indspillet, og så havde jeg haft en masse planer om, hvilken sanger jeg ville have til at synge på den, og så opstod den næste række problemer, da folk hopper fra og sådan noget. Men så ender jeg heldigvis med, at Jason tager imod den her sang. Og ham har jeg jo arbejdet med allerede tidligere, og ved, altså vi har været venner længe, og ved, hvad han kan. Og i virkeligheden, i retrospekt, passer den rigtig godt til ham og hans stemme. Så det bliver rigtig, rigtig fedt at have ham på til at lave sine ting i så stort og langt et tidsspænd med alle de her forskellige sådan, dynamiske udsving, der er i det nummer. Ja.